Sidste spillerunde i Premier League for de nykårede engelske mestre for Leicester. De skal til Chelsea, som jo reelt set sikrer dem mesterskabet for et par uger siden, da de spillede 2-2 mod Tottenham. Da du var selv på King Power Stadium, sagde, nu har de holdt festen, de har fejret mesterskabet, løftet pokalen, skal lige spille en kamp mere. Hvad bliver det for noget her? Jamen, jeg lader egentlig et baglår definere, hvordan den kamp kan blive. Og det baglår sidder heldigvis ikke på mig, men på Jamie Vardy, fordi han havde lidt krampe i sit ene baglår, og vi troede faktisk, det var en fiberskade i det aller sidste moment af kampen mod Everton forleden. Men til synligheden er det bare en harmløs krampe, og er han med, som jeg formoder, han er, så er han så sulten på at indhente jeres helt, dreng Harry Kane, på topscorelisten. Han brændte jo et straffespark mod Everton. Det red ham som en mare midt i mesterskabsfesten, at han havde brændt det. Så hvis han er med og er på topscorerjagt, hvis Leicester er lige så inspireret, som de var mod Everton, og hvis Chelsea bare leverer minimum af den underholdningsværdi, der har været, når de har spillet på det seneste, selvom deres sæson har været middelmådig, jamen så tror jeg, det bliver underholdende, og dermed begge hold scorer. Du nævnte det selv. Vardys topscorer-drøm. Han mangler et enkelt mål for at indhente Harry Kane, så hvis Kane ikke får puttet nogen ind mod Newcastle, ja, så kan Vardy altså med en enkelt scoring, i hvert fald komme op på siden af Kane og to scoringer, ja, så kan han overtage titlen, eller så kan det blive en fuldendt sæson for Vardy og Leicester. Og jeg tror faktisk, at hvis der er det mindste optræk til straffespark, frispark tæt på feltet, eller der, så bliver Mardais sat langt ud til. Jamen, de ville jo have Schmeichel op og sparket sidst, der var de brændte og det der. Ja. Så jeg siger altså, at jeg tror, der bliver åbnet i begge ender, og Vardy skal nok få scoret en enkelt gang i kampen. Jeg spiller Vardy som målscorer, så må vi se, om Kane også kan score op i Newcastle og sikre sig topscorer-titlen. Men Vardy som målscorer. De siger, den svæver endnu, den han sparket over mod Everton. Ja. Det var, som du selv siger, det var jo Chelsea, der reelt set gjorde Leicester til mester. Ikke dermed sagt, at Foxes de lægger sig ned som tak, men Chelsea har noget, de skal bevise. Jeg har sådan en psykologisk faktor, at for det første så vandt Leicester det omvendte opgør med 2-1. Og for Chelsea vil det betyde rigtig, rigtig meget, også med henblik på næste sæson, hvis de kan sige, ja, Leicester blev mester, men vi slog dem i sidste kamp. Og så kigger jeg ned, og så ser jeg, jeg får over odds 2, på en Chelsea-sejr på Stamford Bridge. Det kan jeg simpelthen ikke lade ligge. Så jeg spiller, at Chelsea slår de nye mestre. Nu vinder Leicester ikke flere fodboldkampe. Sådan. Vi får se, om Chelsea kan gå på sommerferie med en sejr, eller om Leicester fortsætter festen et par dage endnu, og altså slutter sæsonen af med en sejr på Stamford Bridge.